Hej og velkommen. Jeg er Helle fra Game for Life BG. Og i denne her video, der vil jeg lave en spilgennemgang af King of Monster Island. Og det er et samarbejdsspil for 1-5 spillere. Det tager omkring 45 minutter til en time at spille. Og så er det for alderen 10+. Og hvis du her synes, det her ser lidt genkendeligt ud, så kan du måske kende det, hvis du har spillet King of Tokyo eller King of New York, hvor man styrer nogle monster. Så hver spiller, der er med i spillet, de vil få et monster, de skal styre, og jeg vil tage to monster. Jeg vil styre to monster i det her spil. Så jeg har valgt Purple Rain, og jeg har valgt Pagura. Og der skal man sætte denne her på 10 liv og på 0 af de her fame point stjerner, man kan få. I det almindelige, der vil det være sejrspoint, men det er det ikke her. Og så skal man vælge et monster at spille imod. Vi er på en ø, hvor der er en vulkan, og vi skal på denne her ø, der skal vi bekæmpe nogle forskellige håndlanger, de hedder minions på engelsk, som vil komme, plus en drage, som vi skal kæmpe imod. Og der skal man til at starte med at vælge, hvad for en af de tre drager, man gerne vil kæmpe imod. Der er seks forskellige sværhedsgrader, man kan spille på. Der er tre forskellige drager. De har en blå side, der er en krystaldrage, en litosaur, og så er der en lavalord. Det anbefales, at man starter med krystaldragen, og der starter man på den her side, hvor den har den blå side, hvor man får 5 terninger til at starte med, og så har den 15 liv. Og den har nogle evner på sig. Og til at starte med har den denne her evne hernede, der hedder en skarp klo. Jeg giver en skade, det der betyder en skade, til monstre eller monstrene med flest liv, det vil hjerter, i denne eller tilstødende zoner. Så hvis der er flere, hvis man står i samme zone som den, eller ved en zone ved siden af, så den, der har flest liv tilbage, kommer til at miste et liv. Og hvis begge to har det samme, lige mange, så vil begge to miste et liv. Eller flere, hvis man havde været flere end to spillere. Når den her begynder at få noget fame, de her stjerner her, så vil den få flere evner. Så kan den få hurtig fart, krystalstød, flyvende soldater og super hurtig fart og til sidst en skarp klo. På den anden side af denne her, der har du den samme drage, men den er lidt stærkere. Der starter man med 6 terninger, og den har 25 liv, og den har de samme evner. Og det gør så gældende for de to andre drager også. Der starter du med 6 terninger, den har 25 liv, og den har nogle andre evner. Og så på den her side, der vil den have 7 terninger og 30 liv. Endnu sværere at bekæmpe. Og så har du den Lava Lord, som er den ypperste af alle de her drager at kæmpe imod. Og der, på den her side, der vil du være helt op på alle 8 terninger af de røde terninger, og så vil den have 35 liv. Men i den her spilgennemgang, der vil jeg simpelthen kæmpe imod ham, der er anbefalet, og jeg tager den på den nemmeste side. Så kommer det også til at gå hurtigt spillet. Så ham her, ham skal vi sætte på 15 liv. Så han starter på 1 på denne her, og på 5 på denne her. Så han har 15 liv og 0 erfaring. Eller kan man kalde det fame. Jeg synes, det var fame, hvor berømte de nu er. Og de kommer til at stige i fame undervejs. Så har vi nogle kort derude, nogle kort, vi kan købe for energi. Dem kommer vi på, når vi når op på det, men vi har en på 3, 6 og 7. Dem kigger vi nærmere på, når det bliver relevant. Og jeg har som sagt valgt to af vores monstre, som skal kæmpe imod dem her. Så har vi i den her pose, der har vi sådan 30 håndlanger, hedder det på dansk. Og det er minions på engelsk, så jeg vil nok kalde dem enten minions eller håndlanger. Det er samme ord, men vi skal starte med at trække en på hvert sted, startende med, hvor vi har vores drage, og vi skal placere en på hvert felt. Og der er tre forskellige typer af dem her. Nej, der er faktisk 4 forskellige typer af dem. Men dem tager vi, når vi aktiverer dem. Sådan der. Godt. Så har vi nogle hjælper, som vi kan tilkalde. Vores monstre, de kan også få noget fame, hvor de kan få nogle evner, efter når de kommer op på deres stjerner. Og det er, der er sådan 6 forskellige hjælpere. Og der tager man og blander dem her.
Og så tager man en per spiller plus en ekstra. Så det vil sige her, at vi skal have taget tre. Så vi tager bare tre tilfældigt. 1, 2, 3. Og på bagsiden her af dem, der kan man ligesom se, hvad hedder det, spilrækkefølgen, hvad der kommer til at ske i hver runde. Så først, så har bossen altid en tur. Og bossen, han vil først tjekke hans aktive evne, hvilket er den evne, han har her. Det kunne også være dem her, når de bliver aktive. Men det her er hans aktive evne. Og derefter vil han slå med terninger. Så flytter man bossen, så aktiverer man de håndlænger, der er i bossens zone. Og derefter aktiverer man terninger, der er i den zone, som bossen er i. Og der er nogle forskellige symboler på terningerne. Ved det her symbol, så tilkalder han, hvis man får de her øjne, så tilkalder han nye håndlanger. Så her vil han tilkalde to håndlanger. Her vil han tilkalde en håndlanger. Hvis der er sådan en her på, så bygger han en krystal. Er der sådan en stjerne på, så får han fame. Og det er måden, han får fame på, på de her terninger, når han kommer ind på områder og aktiverer dem her. Og herefter vil det være monsterens tur, det vil sige vores monsters tur, en af gangen. Det kigger vi på. Vi starter med at tage den ene først, toppen, for bossen. Så først, så gør vi det første. Vi har 5 terninger, så første runde, jamen der har vi ikke nogen terninger herinde. Startspilleren, det er den, der har den her token på sig. Jeg putter den her, så jeg kan huske, hvem af dem, der er i tur. Dem her tager du sådan cirka 2-3 cm over her, og så lader du dem bare falde i. Og hvis der er nogen, der falder ud og brætter, denne her, den er mest på denne her side. Der er ligesom sådan adskillere her. Og hvis der er nogen, der falder ud fra brættet, så skal man bare putte dem i vulkanen igen. Så den her over, den fik 3. Det er, hvor denne her over står. Normalt så er der fødder med til dem, men for at I bedre kan se de forskellige monster, jeg kunne også have brugt dem i fødder her, men så er det lidt sværere for jer at se, hvilke monster der er, så derfor så har jeg valgt at tage fødderne af dem, men ellers vil de stå op. Det allerførste man gør, det er, at man tjekker bossens aktive evne. Er der nogen i det her felt eller tilstødende felter, så vil man få en skade. Til at starte med, så vælger man hver spiller et felt, de vil ind og stå på, hvor der ikke står en i forvejen. Og jeg har valgt, fordi jeg kender det her monster, så jeg har valgt, at vi står lidt væk fra ham. Så de tager ikke nogen skade til at starte med. Herefter så kaster vi terningerne, og efter det, så flytter vi bossen. Og bossen han flytter efter, hvor der er terninger. Så han kigger på de områder, han er ved, hvor er der flest terninger. Herover der er der ikke nogen, der er heller ikke nogen her. Men herover der er der en terning, så flytter han herover. Hvis nu der havde været en terning herover også, hvis nu der havde været en her, så havde der været lige mange terninger, så kigger man efter, hvor mange minions der er. Så vil han flytte til det sted, hvor der er flest minions. Men hvis det er ens, så flytter han i uders retning, så vil han have flyttet over til det felt. Men nu var der altså 3 terninger herover, så han flytter herover til det her felt. Så kigger han på det her felt. Er der nogle minions? Det er der. Der er en minion her. Så aktiverer han den her minion. De forskellige minions. Lad os lige kigge på deres evner her. Det har vi ikke her. Nå, men den her minion. Han er en... han er et skjold. Ham her, han er et skjold. Og det kræver 3 skade for at slå med hjælp. Han gør ikke noget andet. Han beskytter alle andre af de og vores monster og minions, som er herinde. Så før man kan give dragen skade, så skal man slå denne her ned først. Og havde der været nogen, havde denne her, som er en soldat, været herinde, så for at dræbe soldaten, så skal du først komme af med skjoldet. Så den her gør ikke noget i sig selv. Derefter aktiverer han terninger, og denne her betyder, at han bygger en krystal. Så han tager en krystal her og bygger på et af de 3 felter her. Og så lægger vi terningen til siden. Okay. Hvad skal vi gøre for at vinde spillet? Vi skal dræbe ham her. Hvis jeg vil sige, at vi skal give ham 15 i skade. Og står han på et felt, hvor der er minions, så skal man først dræbe minionsene, før man kan give ham skade. Og den anden måde, ja, så det er den måde, vi kan vinde på. Vi kan tabe ved, at vi løber tør for minions i den her pose, hvis vi skal trække, og der ikke er flere, så kan vi tabe. Hvis der bliver bygget 3 krystaller herinde, så bygger man sådan en her, og den vil optage en af de pladser, der er herinde. Du kan selv bestemme, hvad for en. Det er nogle støttebrikker, vi kan lave, og så vil vi kun have plads, i stedet for 2 støttebrikker, vil vi kun have plads til 1 støttebrik.
Så hvis der bliver lavet tre af dem her, vil vi putte sådan en ind, og så vil det her blive frigivet igen. Hvis alle tre af dem her de bliver bygget, så taber vi spillet. Så vi skal passe på med, at der ikke bliver forbygget, lavet for mange krystaller rundt omkring, fordi så kan vi altså tabe spillet ved, at de her polygoner her de bliver bygget. Og det her det er også felter. De her tre felter, det er felter, hvor vi, hvis vi har nogle terninger, vi ikke kan bruge, så kan vi lægge dem her, og så kan den næste spiller, eller når man selv aktiverer feltet igen, så kan man bruge de terninger også, der er blevet lagt til side inde på et felt. Men des flere krystaller, der kommer, des færre terninger kan vi lægge til siden. Nå, men det var hans tur. Så det, han kører igennem de her fem, hvor først tjekker man hans aktive evne, slår med tilgængelige terninger, flytter bossen efter reglerne for, hvor der er flest terninger, og så aktiverer vi håndlangerne, og så aktiverer vi terninger i området. Så det har vi gjort. Så nu er det vores tur. Så nu er det Purple Rain's tur. Og de vil starte med at slå med 6 terninger, så kan man udføre terningerne, så kan vi købe evnekort. Det er dem, vi har herovre. Der er også nogle af evnekortene, de har nogle, der er nogle af dem, som har nogle eventkort på sig, som er nogle her og nu, som man har, man skal udføre, hvis de bliver vendt. Og så er der nogle gratis handlinger, det vil sige, hvis man har bygget nogle af de her brikker herinde, så kan man gratis aktivere den eller vende den rundt igen. Så man kan gøre én ting per brik. Enten bruge evnen på den og inaktivere den, eller man kan aktivere den, hvis den er inaktiv. Men det ser vi, når vi bygger nogle af dem. Og så har vi vores terninger. Hvis man har hjerter, så får man liv. Har man lyn, så kan man få lyn herude fra de her energibrikker, og der får man efter, hvor mange af dem man har slået. Har man slået en, så får man en, to, så får man tre, så får man seks, og så videre. Så hvis du har 5, så kan du altså få helt op til 15 energibrikker. Og dem kan du bruge til at købe kort herude, som er nogen, der kan hjælpe os. Så har vi en fod. En fod kan man bruge til enten at give en skade, eller man kan flytte sig et felt. Man kan flytte sit monster et felt. Hvis man får sådan en klo, en hånd, den giver 2 i skade. Hvis man får de her svenske nøgler, der kan man bruge 3 eller 4 til at bygge en støttebrik. Og hvis man får de her stjerner, så kan man bruge dem til at få en fame. Og hvis man også fjerner en rød terning, så kan man få en ekstra fame. Og lige så snart man får en fame, så får man et af de her. Så kan man vælge et af de 3, vi havde lagt til side. Så vi har fået medier, og vi har fået ninjaer, og vi har fået et abemonster. Så vi kommer til at kan få nogle hjælpere. Hver af dem her kan få en hjælper hver. Man kan ikke få alle 3 hjælpere. Men de har nogle evner på sig, der kan hjælpe os, hvis man får noget af det. Men det kigger vi på, når vi får dem. Så til at starte med, tager vi den her ind. Og vi slår altid med 6 terninger. Så vi tager 6 terninger, og så er det Purple Rain, der slår med terningerne. De fik, og man må slå 3 gange med terningerne, og du kan klikke frem og tilbage efter, hvad du har lyst til. Ligesom i Yahtzee. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig måske en fod. Jeg kunne også godt tænke mig en af de her stjerner her, så kunne jeg jo fjerne en af terningerne. Det her vil give ham 4 i fame. Det her, så vil han bygge en krystal, når han kommer herover. Så det kunne godt være, at jeg vil fjerne en af dem. Hjerter kan jeg slet ikke bruge til noget lige nu. Jeg kunne så også prøve at få noget lyn. Men jeg kunne også godt tænke mig at få noget skade, så jeg måske kunne begynde at fjerne nogle af de her minions også. Og vi har en krystal herover. Næste gang, vi ved ikke rigtig, hvor han vil gå hen næste gang, fordi terningerne er herover. Så det kommer an på, hvor terningerne de havner ind. Og hvis der ikke er nogen terninger omkring ham, så vil han altid gå en gang til højre. Med hans evne, han har lige nu. Jeg kunne også prøve at gemme en af dem her, se om jeg kunne få flere lyn. Det prøver vi. Hold da op! Jamen, så kan det da være, at vi gerne vil bygge en støttebrik. Det vil vi da gerne. Vi vil da gerne bygge en støttebrik. Men jeg tror, jeg slår denne her op og ser, om vi får et eller andet. Det gjorde vi. Vi fik en stjerne. Okay. Jamen, det. Jeg tror, vi starter med. Det er faktisk ham herovre, der har tur. Det er ham herovre. Jeg tror, han starter med at bygge en støttebrik. Og han har ikke nogen terninger, hvor han er. Men han kan gå ind her, hvor der er en terning. Ja, så han starter med at bygge en støttebrik for de her 3 terninger. Så der tager vi bare den øverste herude. Der får vi en klo, og vi får en cube.
Så hvis vi vil bruge den her, så får vi en klo og en cube. Men det er noget, man skal bruge ligesom på det felt, man er. Det kunne også have været en fod, så havde du godt kunne bruge den til at gå med. Den her ligger vi her, hvor der hedder 3. Så den ligger vi her. Og så kan jeg jo faktisk bruge den evne. Den vil jeg bruge. Den her kræver 2 i skade for, at vi kan ødelægge denne her. Så hvis jeg bruger den her evne, så kan jeg kan flippe den til den anden side, bruge kloen og give 2 i skade, så vi kan dræbe den her minion. Hvis den her bliver aktiveret, vil den lave en krystal, og det er vi ikke interesseret i. Og så vil jeg få sådan en energikube herude. Den ligger vi bare her på, eller ved siden af vores bræt. Og den her er så brugt, og jeg kan ikke aktivere den nu. Så det vil jeg kunne gøre i min næste tur, eller hvis en anden spiller kommer herind. Og den her putter man bare tilbage i posen igen. Godt. Så det var de 3, og vi fik allerede lavet en støttebrik. Så kan jeg bruge min fod her til at gå. Jeg kan ikke give ham noget skade, men jeg kan gå ind her. Så jeg tror, jeg vil gå ind her med min mand. Og så vil jeg bruge min fame her. Vil jeg fjerne den her brik? Ja, det kan jeg lige så godt. Så kan jeg få 3 i fame. Så jeg kan få 1, 2, og hvis jeg fjerner den her, så kan jeg få 3 i fame. Så det gør jeg. Så jeg får 3 i fame. Så jeg rykker den her op på 3. Og første gang, man får bare 1 i fame, så skal man vælge en herude. Så jeg lægger lige dem her til siden. De kan komme herop lige nu. Og så må vi vælge en af dem her. Så medierne her, de er gode til at bygge. Jeg tror faktisk ikke, jeg vil have den. Den her. Hvorfor har jeg lige pludselig en for meget? Nå, det er fordi, jeg havde lagt en. Det var den her, vi ikke havde. Ja. Okay, vi har dem her. Abemonster, medier. Det var fordi, jeg havde lagt en til mig selv, så jeg kunne kigge her. Denne her medierne. Hvis du har beholdt mindst en af dem her, så i dit terningslag, så får du en stjerne. Så ham her. Den her, de er gode til at blive berømte, kan man sige. Når bossen er din zone, mister den en stjerne for hver 2 skade, du har givet et monster. Så der, på den måde kan man få monsteret til at gå nedad igen, når de får stjerner. Og herop der kan du flytte bossen. I flyt bossen-trinet kan du lade, som om din zone har plus minus 1 terning. Så vi kan sådan set sige, at vi kan tiltrække bossen til os, eller sige, få dem til at gå væk fra os, så vi kan få vores zone til at tælle op eller ned. Interessant. Men jeg tror nu altså ninjaerne. Jeg kan godt lide denne her ninjaer. Fordi nu har vi også mange af de her skjoldhåndlanger. Og det er dem her, de kræver normalt 3 i skade. Men hvis jeg har denne her, så har de minus 2 i skade. Så de har kun 1 i skade. Så det kræver kun 1 i skade for mig at få nagt sådan en skjoldhåndlanger der. Så den her, den tager jeg. Og når vi når op på 5 i de her fame, så for hver håndlanger med besejr, der vil man få et lyn, så vi kan begynde at købe nogle kort. Denne her, den napper jeg. Ninjaerne. Så Purple Rain her, de får ninjaerne som hjælper. Så lad os lægge dem her, og så kan vi lægge vores energier herop. Så lige nu, der kræver det kun 1 skade for mig at fjerne sådan en håndlanger her. Jeg har ikke flere terninger tilbage. Vi har brugt det hele. Så nu er det vores monsters tur. I slutningen af min tur her, der kan jeg faktisk, efter vi har udført vores terninger, så kan vi købe kort. Og så kan vi lave den her gratis handling, så jeg kunne genoplade eller aktivere. Men den kan du så gøre hvor som helst. Og vi kan låse terninger, hvis det var, at vi havde... Så de her gratis handlinger kan du gøre når som helst. Men i slutningen af vores tur, så kan vi købe evnekort. Og det er nu, at vi kunne købe nogle kort herude. Men vi har kun 1 energi, og de koster 3, 6 eller 7 for at købe dem. Så nu er det bossens tur igen, og næste gang så er det denne her Paraguays tur. Så bossen, de starter med at give skade til en, der er i det her område eller det her område. Men der er ikke nogen. Jeg stak jo af, så nu får jeg ikke nogen i skade. Derefter så vil de slå med terningerne. Og så vil de flytte sig,
Og der er ikke nogen terninger her, men der kom en terning her, så de vil flytte sig herover. Og på den her terning, der vil de så få 2 i fame. Så de går op på 2 i fame her. Og så har de så en evne mere, der lige bliver aktiveret. Og denne her hedder, hvis jeg flytter til en zone uden terninger, flytter jeg videre. Så nu vil han altså bare flytte videre, hvis han kommer ind i en zone, hvor der ikke er nogen terninger. Så han vil komme imod det her felt. Det er helt sikkert. Vi skal have til at se, om vi ikke kan fjerne lidt terninger herinde, fordi lige nu har vi 4 terninger herovre. Så det er rigtig mange, der vil blive aktiveret. Men det er sådan set, hvad han gør på hans tur. Og så er det Paraguays tur. Og de vil nu slå med terningerne. Så 6 terninger. Og jeg håber jo, han står jo med lidt mange her, så han vil gerne have nogle af de her fame, og vi vil også gerne have noget, der kan give skade. Det vil vi gerne have. Vi vil egentlig gerne måske have nogle lyn også, så vi kan komme til at købe noget. Det er okay. Ham her, han kræver kun en i skade for at dræbe ham. Lad os prøve at slå igen. Wow! Jamen, lad os da bare gå efter lidt mere fame her. Og en klo. Men vi fik ikke nogen fødder, så vi kan ikke gå nogen steder hen. Så jeg kunne også bare, fordi det er overkill med ham her, ikke? Men der er jo en god chance for, at han måske kommer herover. Men jeg kan jo sørge for, at der kommer nogle flere terninger ud. Så kan det jo være, at der kommer en terning i et af de her felter her. For han vil gå med uders retning. Så der skal bare komme en terning i nogle af de her felter her. Så vil han ikke nå over til det her felt. Så jeg har jo fået 2 af dem her, så jeg kan jo fjerne 2 terninger herindefra. Men ikke vi skulle fjerne de 2 der, så vi kan fjerne lidt fame, og vi vil gerne holde de der krystaller nede. Ja. Og jeg kunne bare gemme dem herop, og lade være med at slå den ihjel, fordi det er overkill. Det her, det er 4 i skade, jeg har her. Så jeg kunne gemme dem herinde. Jeg ville gerne have haft nogle fødder. Hvis jeg kunne komme over her, så havde jeg kunne give ham skade nu. Men jeg fik ikke nogen fødder. Så de her 2, dem bruger vi til at få 2 i fame. Og så fjerner jeg 2 terninger, så får jeg faktisk en ekstra i fame for hver. Så jeg får 4 i fame for ham. Så han skal nu også vælge en hjælper her. Så vil jeg være god til at få lyn, eller vil jeg være god til medierne her? Når du bygger en støttebrik, trækker du 3 og vælger 1 af de ubrugte. Herefter modtager du 2 lyn. I slutningen af din tur må du genoplade alle støttebrikker på øen. Wow! Det er ikke helt dårligt. Det er ikke helt dårligt. Ved du hvad? Jeg tror altså, vi tager den her abemonster. Det gør vi. Vi tager abemonsteren. Det prøver vi. Har nu, at vi kan bruge stjerner som... Vi kan bruge stjerner som ranges, så det vil sige, at vi er gode til at lave støttebrikker, fordi vi har 2 muligheder for at lave dem. Og det er sådan set det, vi kan lige nu. Der kan vi bare bruge dem her som svensknøgler. Ja. Og så har vi vores reminderkort her for faserne. Godt. Nu er der fyldt op på bordet her. Så det var de her 2, vi har brugt. Jeg tror bare, vi sætter denne her. Ja, vi kan vel stadigvæk godt sætte den herinde. Og så må vi bare flytte lidt rundt efter, hvor der er plads. Lige nu er der plads heroppe. Vi sætter den her. 2 lyn. 2 lyn, det giver os 3 energi. Så de 2 lyn, der kan vi nappe 3 energi. Så vil vi faktisk kunne købe et kort her. Lad os prøve at se, hvad der er på det her kort. Det her kort, det hedder... Fordel 4 liv mellem monstre i valgfri zoner. Så hvis vi begynder at tabe liv, og vi virkelig har brug for noget liv, så vil vi kunne købe denne her. Vi har et par herude, som kan lidt mere. En gang per tur, når du forlader en leg, må du besejre en håndlanger i den zone. Så den er god til, hvis vi har fået masse fødder, og så vil vi kunne fjerne håndlangere. Og denne her, den er god. Du må slå med en ekstra terning. Og det er sådan, man kan beholde, så hver gang i din tur, så kan du slå med en ekstra terning. Så der kan du slå med 7 terninger i stedet for med 6 terninger. Jeg kunne bruge en af dem her, hvis jeg ville, til at defeate, til at besejre det her monster. Men
han kræver kun en i skade, og den her giver to. Så faktisk har jeg fire i skade liggende hen. Så jeg vil lade dem her ligge. Og forhåbentlig vil jeg kunne tage dem her på et tidspunkt, og så kunne bruge dem til at give ham skade. Fordi vi skal jo op og give ham 15 i skade for at vinde. Men det var dens tur. Så bliver det bossens tur. Og bossen vil starte med at give skade til tilstødende, til en af de tilstødende. Og jeg står jo, eller ikke jeg, den purple her, som får tur næste gang, står her. Så de får en i skade. Så de rører ned på 9 i liv. Så nu kan vi også bruge hjerter til noget. Når man får hjerter, så kan man helbrede sig selv eller andre, der står i samme felt som en. Så man kan også bruge hjerter på andre, hvis man står på samme felt selvfølgelig. Herefter så er det terningertur, så bliver terningerne kastet i tårnet. Denne her øje ud, så den vil vi slå igen. Godt, så vi har nu tre terninger herover og vi har to terninger her. Så nu det næste er, at han vil flytte sig. Bossen vil nu flytte sig. Og fordi han har fået den her evne her, hurtig fart, så flytter jeg. Så lige nu, der er ikke nogen terninger i nogen af zonerne. Så vil han flytte herover. Han går med urets retning. Så kigger vi igen. På grund af denne her, hvis jeg flytter til en zone uden terninger, flytter jeg videre. Der er ikke nogen terninger, så flytter han herover. Der er ingen terninger, så flytter han herover. Så aktiverer han minions. Den her gør ikke noget, det er bare et skjold. Så aktiverer han de terninger, der ligger herinde. Og det betyder, at de to øjne her. To øjne betyder, at der kommer to håndlanger, og han får tre i sin fame. Så han rører faktisk op på 5 i fame. Så nu er der en evne mere, der bliver aktiveret hos ham. Og denne her er, hvis jeg gør, at et monster i en tilstående zone mister et liv, bliver de skubbet en zone væk fra mig. Så det vil sige, at hvis denne her mister liv i næste tur, så vil man blive skubbet en zone væk fra ham. Og vi vil jo helst ikke væk fra ham, vi vil jo gerne hen til ham, for vi skal jo hen og give ham skader. Så nu har han, altså han bliver mere og mere powerful, mere og mere kraftfuld, des flere af de her stjerner han får, des mere fame. Og så skal vi trække to minions, der ligger ind. Så der kommer to soldater, og så fjerner vi terningerne, dem vil der blive slået med næste gang. Det var hans tur, så nu kom der lige pludselig nogle flere minions, så det er jo godt, vi har nogle ekstra skader, man kan bruge herover, for lige nu koster det 3, 4, 5 i skade for at fjerne dem her. Undtagen ham her, fordi han kan besejre dem her sådan bare med at give dem en i skade. Så nu kunne jeg rigtig godt tænke mig at slå nogle fødder, så jeg ville kunne komme herover. Jeg vil gerne have to fødder. Så vi skal slå med 6 terninger. Vi har ekstra terninger her, vi kan bruge, når nu vi gemmer nogen. Der var i hvert fald en fod. Og der var godt nok også meget lyn. Det der ville kunne gøre, at vi kan med 3, så ville vi kunne få 6 lyn. Så ville vi faktisk kunne købe det her kort herude. Det var fristende. Ved du hvad, det tror jeg faktisk, at jeg napper. Jeg tror, at vi tager de 3 terninger der. Vi kunne også godt tænke os den der skade her. Vi kunne godt, men vi vil jo meget gerne have en fod også, så vi kunne komme hen til ham. Men om ikke andet, så kan vi gå ind her og stå klar. Men han vil jo så skubbe os væk. Vi har jo de to, vi kan tage. Jeg prøver at se, om jeg kan få en fod, om vi kan være heldige. Ja! Vi fik en fod. Perfekt. Det er så perfekt, det her. Okay. Så har vi en ekstra, så vil han få en ekstra terning, han kan bruge næste gang. Det er rigtig godt, det her. Så jeg tænker, at han lader den her være. Han går et skridt ind her, bruger den første terning, den første fod her. Jeg lægger den her op. Og så tager han de her to terninger, så må vi tage de her to terninger. Jeg må ikke slå med dem. Der er nogle kort, der kan gøre, at man må slå med sådan nogle her, men det må jeg ikke. Men jeg må godt tage dem. Man kan låse terninger eller låse terninger op, og det kan man gøre hvor som helst på sin tur. Og så tager jeg de her, og så bruger jeg den her fod til at gå videre, til at gå herover. Så går vi herover, og så kan jeg nu give 6 i skade til det her felt. Og fordi at vi har vores evne her, at det kun, vi kun kræver også at give en i skade for at besejre en skjoldhåndlanger. Så det er en i skade, 2 i skade, 3 i skade. Så har vi 3 tilbage, så han kommer til at få 3 i skade. Så de her rører tilbage i posen.
De er blevet besejret. Og vi giver ham hans første skade. Han får 3, så han rører ned på 12 i liv. Så han er allerede nede på 12. Og så kan vi tage vores 3 liv. Og fordi vi havde 3, så giver det os 6 energi. Og vi har faktisk allerede en her. Så jeg afleverer bare den ene. Og så køber jeg det her kort til 7, som gør, at vi altid må slå med en ekstra terning. Så den ligger vi her. Den ligger vi herop. Vi kan måske lige rykke den her lidt ned her. Sådan der. Yes. Det var en rigtig god tur. Og det kan være meget godt det der med netop at låse terninger, for det betyder, at lige pludselig så havde jeg i stedet for bare 6, så havde jeg 8. Og så kunne jeg jo lægge dem sammen, de her angrebsterninger. Så det er en rigtig god ting i spillet at kan gemme lidt terninger. Også hvis nu du fik bare 2 af de her ranges, de her, svenske nøgler, og du ikke brugte 2 til noget, jamen så havde du også kunne gemme dem. Og så havde en anden spiller, hvis I så kom ind og fik sådan en her, jamen så kunne de bruge de 3 til at bygge en støttebrik. Okay, det var en super god tur. Vi står godt nok sammen med monsteret, og han vil højst sandsynligt gå herind næste gang. Og der har vi jo også en spiller. Men det er okay. Vi skal jo stå tæt på ham. Okay, det næste, der så sker, det er, at han har tur. Og jeg tror, han er lidt sur på os nu, men jeg tror, det er okay. Det kan vi godt tage. Så til at starte med, der vil han give skade. Så han vil give skade til det monster, der har flest liv. Og han har 9. Ham her, han har 10 liv. Så det er ham her, der får en skade. Han får 1 i skade. Og på grund af hans nye evne, han har herop, krystalstød, så hvis han giver skade til et monster, der står ikke i hans felt, så vil han skubbe ham 1 væk. Så den her bliver skubbet 1 væk. Han vil gerne have blevet stående herinde, fordi nu skal han bruge en fod på at komme herind. Fordi højst sandsynligt, så går han jo herind, i og med, at vi har 2 terninger her. Men det næste, han gør, det er, at han sover med terningerne. Og de blev rimelig godt fordelt. Så han kigger, hvor der er flest terninger. Det er der herovre. Jamen, så går jeg herover. Så aktiverer han den her minion. Der sker ikke noget. Han vil trække en ny håndlanger, og han får 2 fame. Så han rører op på 7 i fame. Og han skal op på 10, før hans næste evne, som hedder flyvende soldater, de bliver aktiveret. Okay, og denne her soldat her, han ville give skade, hvis nu at ham her ikke var blevet skubbet væk, og det var ham der havde fået en skade, så soldater her, de giver en skade til hver monster, der er herinde. Så der ville man have fået en skade af soldaterne, men vi står ikke herinde. Han tilkalder en ny håndlanger, og det er, at han aktiverer først håndlangeren, og så terninger bagefter, så dem, der kommer ind her, de bliver ikke aktiveret i den her runde. Der kom en soldat mere. Og det var hans tur. Denne her havde jeg glemt at flytte herop, fordi nu er det vores Parguras tur. Han vil meget gerne have en fod også, så han kan komme ind og bekæmpe de 2 her og give skade til ham. Så vi skal slå med terningerne. Der var fødder. Der var i hvert fald 1 fod. Men vi tager bare en ekstra fod. Der er ikke nogen terninger, vi kan fjerne. Og hvad har vi? Vi har... jeg har glemt at gå op på dem her. Han fik 4. Jeg glemte at gå op 4 på den her. Han fik 4 fame. Hvis han fik en mere, så ville han kunne... Når du bygger støttebrikker, kan du trække 3. Og så vil han også modtage 2 lyn, når han bygger støttebrikker. Ja. Han kunne jo lave den her om til sådan en der, så han ville have mulighed for at kunne lave en støttebrik. Vi skal forresten trække en ny herude. Der kom en, der koster 4. Før din støttebrik fra en zone til en anden zone. Du må besejre en håndlanger i begge zoner. Okay, så det vil sige, der måtte vi flytte sådan en, og hvis der var en håndlanger, så kunne vi besejre en håndlanger, også fra den zone, hvor vi flyttede den hen. Ja, nu kan vi godt bruge hjerte til at helbrede os, men vi vil gerne have noget, så vi går ind og slå herinde. Så jeg tror faktisk bare, han vil gå efter at få noget, hvor vi kan slå. Mere og stjerner. Nej, vi vil gerne have noget, hvor vi kan slå. Sådan der. Det kan vi godt bruge.
Så han kan faktisk heale sig selv en med det her hjerter her. Så lad os starte med at heale en. Han er heroppe, så ryger han op på 10 liv igen. Og det er faktisk også bedst, at vi ikke har samme antal liv. Fordi hvis han står her og giver skade, så vil vi begge to modtage en skade, hvis vi begge to havde 9 i liv. Så det er til den, der har flest, så det er bedst at have ikke det samme antal i liv, når man står tæt på monsteret. Okay, så kan jeg bruge en fod til at flytte mig herind. Og så kan man faktisk bruge en fod til at give en i skade. Det her lyn her, det vil kun give mig et lyn. Så jeg tror faktisk, at jeg bare vil gemme den terning herinde. For hvis der kommer en anden spiller hen, og de får flere lyn, jamen så kan vi veksle dem til at få endnu flere energi. Jeg kan give 5 i skade herinde, hvis jeg giver skade med foden også. Jeg kunne også gemme foden herinde, sådan så en anden spiller kunne bruge den til at kunne gå videre. Men jeg tror bare, at jeg vil give 5 i skade. Nej, ved du hvad, vi gemmer foden herinde. Vi gemmer foden, så giver vi 4 i skade. Så vi besejrer de her to, og så får han 2 i skade. Så han er nu nede på 10 liv. Vi går den rigtige vej her. Men nu er det også det nemmeste monster, vi spiller imod. Så vi skal nok klare den. Det er jeg ret sikker på. Så de her terninger er brugt, og vi gemmer 2 terninger herinde. Så det var hans tur. Så er det vores monsters tur. Og han begynder at blive lidt sur over, sådan som vi bliver ved med at slå på ham. Så han vil da lige starte med at give skade. Og denne her spiller står herinde og har flest i liv, så de får en i skade. Men det betyder også, at ham her, han bliver ikke skubbet væk. Så hvis nu han ikke havde helet en, og de begge to havde 9, så havde han fået en i skade, og han havde fået en skade, og han ville være blevet skubbet væk. Og det ønsker vi ikke. Vi vil gerne være tæt på ham, så vi kan komme ind og give ham skader. Men lige nu ser det også ud, som om han faktisk vil flytte sig herind. Fordi der ligger en terning. Så det kommer an på, hvor de der terninger de kommer hen. Så det næste, der sker, det er, at vi slår med terningerne. Og ja, han vil gå herind. Der er 2 terninger, så han hopper herind. Og så vil han aktivere minions. Så havde der været nogle soldater herinde, og de bliver aktiveret, og så havde denne her fået skade. Der er faktisk en mere. Den har vi ikke set endnu. Skal jeg lige se. Jeg skal bare lige vise den, vi har. En minion. Denne her minion. Denne her minion her, hvis den kommer ind og ligger og bliver aktiveret, den skyder på alle områder, så alle vil få en i skade. Nå, nu blander vi lige hernede. Vi kommer jo til. Han kommer til at få 2 i fame, så han ryger op på 9. Så nu er han en fra at få en for flyvende soldater, hvor de kan give skade til tilstødende zoner. Vi trækker en. Der kom endnu en håndlanger. Det er der altså mange af. Eller en skjold. Okay. Så det var hans tur. Det her, det er rigtig godt. Eller det vil sige, ham her, sådan, det er jo ham, der kan bare kun kræve en i skade for at fjerne den her. Så nu kan vi faktisk give ham rigtig meget skade, hvis det er, vi kan slå en masse klør. Og den her gang behøver vi ikke at gå nogen steder. Men de giver stadig ikke skade. Ham her må slå med en ekstra terning. Jeg slår lige med en mere. Han må jo slå med 7 terninger nu. Det her, det er i hvert fald 2 i skade, og lidt hvor vi kan gå. Dem holder vi over. Han vil bare gerne give skade nu. Kom så. Vi vil have nogle skade. Der var en klo mere. Den napper vi. Og jeg tror bare, vi slår igen. Vi vil have skade. 2 fødder. Okay. Og man kan sige, at denne her kan vi ikke bruge til noget, så den kan vi bare efterlade herinde. Eller vi kan flytte os bagefter. Hvor vil han gå hen? Han vil gå over mod her næste gang. Han vil gå over mod der næste gang, og der er der også en soldat inde. Så jeg tror egentlig bare, at jeg gemmer en fod herinde. Det er altid godt med en fod. Jeg har prøvet flere gange, hvor jeg bare skulle bruge en fod eller 2, og jeg bare ikke kunne slå dem. Så derfor er jeg blevet lidt glad for at gemme nogle fødder, hvis jeg har nogle overskydende fødder. Så lige nu, der kan han give 2, 4, 5, 6, 7 i skade. Og den her kræver jo kun 1, så det er 1 i skade, og så får han 6 i skade. Så er han altså kun nede på 4 liv, så det kan gå meget hurtigt det her. Det kan gå meget hurtigt. Han er kun nede på 4 liv, så lige om lidt kan vi have klaret ham. Det var også lidt heldigt. Så det var en ret god tur, og jeg fik da slået en masse skade her.
Og så gemmer vi ovenkøbet en fod, så vi kunne have givet ham en mere, så han kun havde 3 liv tilbage. Men vi gemmer foden. Det kan vi godt lide at have. Men til gengæld fik jeg ikke noget healing, så de har begge to 9 i liv. Det betyder, at de begge to kommer til at få en skade. Så det betyder, at han nu vil give skade til begge to, da de har 9 i liv, og ham her vil så blive skubbet et felt væk. Så han rører ovenkøbet væk fra de brikker, han havde gemt til sig selv her. Men de rører ned på 8 i liv, og 8 i liv her. Okay. Så skal der rulles med terningerne. Og hvor kom de hen? De kom derover. Vi har faktisk et lille kamera her, så vi kan følge med på siden her også. Sådan ser der ned, når vi kigger nede på tæt på brættet her. Men 3 terninger herover, så han stikker straks af og smutter herover. Og en masse fame. Han får 1, 2, 3, 4 i fame. Så nu er han altså op på 13. Og hvad giver det ham så af evne nu? Og først der aktiverede han ham håndlangeren, før han får terningerne her. Men der sker ikke noget, fordi vi er derinde. Men det vil der gøre fra nu af. Fordi flyvende soldater, soldaterhåndlanger, og det er dem her, der er soldaterhåndlanger, kan angribe monstre i tilstødende zoner. Og det betyder, at næste gang, at det sker, at han aktiverer sådan en soldaterhåndlanger, og der er et monster ved siden af, så vil man få en i skade per soldaterhåndlanger. Så nu giver de ikke kun skade her, men også ved siden af. Og vi skal trække 2 nye minions. Så 2 nye minions. Han bliver jo nødt til at have nogen ind, så man kan beskytte ham. Og der var soldat og krystal. Vi har stadig ikke fået den anden endnu. Ja. Og det var hans tur, så nu er det deroppe. Nu er det ham her sin tur. Så nu har han jo, skal han bruge 3 fødder. Men det gode er, hvis han bare får 1 fod, så kan han gå ind her og tage de her terninger. Så kan han bruge den fod til at gå ind her og tage de her terninger. Så det er super godt, at efterlod de fødder herinde. Han skal bare bruge 1 fod selv, så kan han faktisk komme over til ham. Jamen, der er 5. Det her resten af terningerne. Så lad os slå med terningerne. Ui, der er både en fod og en skade. Og masser af lyn. Det er ikke ham, der slår med ekstra terninger. Så de her 2 vil man i hvert fald gerne gemme. Jamen, hold da op med lyn der. Så han kunne faktisk have 4 lyn. Ej, det bliver vi næsten nødt til at gemme. Selvom vi jo bare egentlig vil gerne være over at give ham skade. Næste gang, så vil han gå herover. Ej, ved du hvad? Vi skal have nogle lyn. Vi skal have nogle lyn. Det skal vi. Jeg slår med den der. En fod mere. Ja, det tager vi bare. Det tror jeg, det er okay. Det her, det tager vi. Det tager vi. Vi kunne jo dræbe denne her, hvis vi vil det. Denne her håndlanger. Men altså, han er jo ikke så farlig der. Vi kunne også bare samle skaden over det andet sted. Ja. Og jeg tror bare, at vi bruger den ene fod her. Vi bruger en fod til at gå herind. Så samler vi de her terninger op. Så tager vi de her 4 lyn. Og med 4 lyn, så kan vi få 10. Så får vi 10 energi. Det napper vi. Så har den her 13 energi. Hold da op. Så skal vi have købt nogle kort bagefter. Så står der her, en gang per tur, når du forlader en zone, må du besejre en håndlanger. Ja, den kunne man jo godt købe. Det kunne man jo godt købe og have. Så tror jeg bare, at vi går ind her. Vi vil jo gerne være lidt tæt på ham derhenne. Så vi bruger en fod til at gå ind her. Så tror jeg, at... Er du ved at være nette, ved du hvad? Jo... Jeg kunne jo godt tænke mig at gemme dem der til ham. Det tror jeg, jeg gør. Jeg gemmer de her sådan 3 brikker herinde. Og så denne her, den afsmider vi bare. Fordi så er der 2 fødder, som han kan bruge. Og han er god til de her håndlanger. Det eneste er selvfølgelig, nu får vi 2 i skade fra dem. Nej, det gør vi ikke, fordi han kommer til at flytte.
han kommer til at flytte herover, så aktiverer han monstrene i den her zone. Det tror jeg, jeg gør. Vi efterlader de der to fødder, fordi han er rigtig god til at bekæmpe de her soldater. Det gør vi bare. Det er fint. Det er fint. Så er det hans tur. Først så vil han give skade, og vi har desværre begge to 8 liv, så vi rører ned på 7 i liv. Så er det snart værd, at vi lige skal hele os lidt også, så vi lige kan få lidt liv igen. Gud, nej, jeg skal lige købe først. Vi vil købe, behold, denne her. Behold, en gang per tur, når du forlader en zone, må du besejre en håndlanger. Den vil vi gerne have. Den koster 6, så vi vil tage for lige 4 tilbage. Så den har han, så det skal vi huske. Og det er en gang per tur. Når jeg så går ud af et felt med sådan en, så må jeg bare fjerne en af dem. Det er en meget god evne. Lægger vi ham her. Ja, vi kan godt lige lukke og skubbe ham ned der. Så kommer der et nyt kort. Denne her. Bevogtet base. En gang i hver af dine ture må du bruge en terning fra en støttebrik som en angreb. Det vil sige, det er jo sådan set allerede det, vi har herovre. Det er jo sådan et angreb. Ja. Og så kan vi få liv. Jeg kan selvfølgelig også bare tage den der. Men hvad er det, gør jeg bare. Jeg køber den her til 3, hvor vi kan fordele 4 liv. Så jeg fordeler 4 liv. Så tænker jeg, at jeg tænker faktisk, at den, der har tur næst, ham her, han kan få 3 liv, så han ryger op på 10. Og så tager han selv et liv. Fordi så har vi ikke det samme antal liv. Nej, faktisk skal det være omvendt, for han er tur næst. Jeg vil helst ikke have, at han skal blive flyttet ud af det her felt. Så omvendt, den her ryger op på 10, så ryger den her over på 8. For det betyder, at så er det ham her, der får skaden og bliver skubbet herover. Så bliver han stående, så han kan gå efter ham. Ja. Det tror jeg er det bedste. Så de nu ikke har det samme antal liv. Vi skal stadigvæk tage et nyt kort. Der kommer en på 3. Når du bruger en fod til at give en skade, må du også flytte dig efter angrebet. Ja, for det tror jeg bare beholder det, jeg har herude nu. Det er okay. Det tror jeg er okay. Er det ikke okay? Eller skulle vi lige have... Jeg kunne selvfølgelig købe den også. Ja, den tager jeg også. Så bliver han god, så kan han også kunne flytte sig. Så det vil sige, når vi bruger en fod, så giver jeg en skade. Når jeg bruger en fod til at give en skade, må du også flytte dig efter angrebet. Det vil sige, at jeg kan faktisk bruge en fod både til at give en skade og flytte mig. Yes. Og så får vi den her. Bossen tager en skade for hver 2 håndlanger, du besejrer i den zone. Jamen, nu skal vi så huske alle de her forskellige evner, vi har. Han må slå med en ekstra terning. Ja. Så er han helt færdig i hvert fald. Så er det bossens tur. Og bossen vil starte med at give skade. Og han har nu flest liv, så han går fra 10 ned til 9. Og så vil han slå med terningerne. Den her skal slås igen. Så vil han helt klart gå herover. Der er 3 terninger. Så nu laver han en krystal mere. Først aktiverer han den her. Der sker ikke noget. Og så laver han en krystal mere på denne her terning. Så får han en fame mere, så han ryger op på 14. Så nu har han nu en fame mere, så er han op på super hurtig fart. Og så skal vi trække 3 minions fra posen. 1, 2, 3. Wow. Det skal vi over have gjort noget ved. Fordi at hvis han aktiverer den her zone igen, så bygger han 2 krystaller. Og det vil sige, så vil det blive bygget sådan en her. Så det vil vi gerne lige over at gøre noget ved. Det er godt, det er ham her, synes, tur nu. Fordi han kan besejre den bare med 1 skade. Og vi har 2 fødder, og vi har en skade liggende allerede, som han kan bruge. Så han kan godt komme herover. Jeg er glad for, at vi har gemt de der fødder. Og han må få 7 terninger at slå med.
Og denne her, det var sådan en, der hedder smid, så den skal man smide væk bagefter, man har brugt den. Okay, 7 terninger, det er alle dem, vi har liggende her. Masse klør og fødder. Det her, det kan vi godt lide. Klør og fødder, ja tak. En klo mere. Vi kan lige så godt se, om vi ikke lige kan gøre det en gang til, ikke? Okay, jeg tror, det bliver game over nu. Det tror jeg. Det tror jeg. Så han får lige dem her med sig også. Så det her, det er jo helt vildt. Han bruger 2 fødder. 2 fødder på at gå herover. Og så giver han 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 i skade. Og den her koster, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det er 6, så får han 8 i skade. Og det er langt mere end de 4, han er tilbage i liv. Så hermed har vi besejret ham. Han ryger ned på 0 og mindre end 0 i liv. Så vi har hermed besejret ham. Det var da også helt sindssygt slået, det der. At jeg fik så mange klør. Og selvfølgelig havde vi noget liggende herude allerede. Men det var jo kun 2 fødder og klør. Men jeg så jo virkelig mange klør der. Det var meget heldigt. Og vi nåede ikke engang rigtigt at få den, som jeg viste. Det var lidt sjovt, fordi den gør lidt mere nas, når den her bliver aktiveret. I og med, at den giver alle egentlig skade, hver gang at den bliver aktiveret. Men jeg tror også, det er den, der er færrest af nede i posen. Jeg kan godt se, at der er ikke lige så mange af dem. Der er helt klart flest af soldaterne, og så de her skjolde. Men de kræver også 3. Så der er 5 af de der. Nej, der er faktisk 6 af dem. Men jeg tror, der er endnu flere soldater i hvert fald. Dem er der flere af. Men jeg nåede ikke engang over at bruge flere støttebrikker her. Men hvis man stod på feltet, så havde man kunne bruge en tur på at aktivere den. Og så næste gang en var herinde, så kunne de bruge en tur på at bruge evnen, hvor de kunne få en klo og så en energikube. Ja. Men det spillet, og nu spillede jeg det selvfølgelig på det allerletteste niveau. Og der vil jeg sige, det er en god måde lige at lære spillet at kende på, og spille ham på den side af monsteret. Og så typisk vil du få en succes, når du spiller mod ham der, fordi han er lidt nemmere at besejre, når han kun skal have 15 i liv. Men det man er, og så havde vi selvfølgelig god hjælp af ninjaerne her, så det kun kostede os 1 for at besejre dem, der normalt skal kræve 3 i skade, for at kunne besejre dem. Så kan jeg selvfølgelig ikke lige få den, når jeg lige snakker om dem her. De her skjoldhåndlanger. Og hvis vi havde stået i det her felt, og vi så kunne give, hvis vi kun kunne have givet 2 i skade, hvis vi kun havde haft 1 klo, havde vi ikke kunne skade nogen herinde, fordi man først skulle angribe den. Men mindre selvfølgelig, man havde den her evne. Så før man kan skade de andre her, så skal man først have dræbt denne her. Og før man kan skade ham, så skal man have fjernet alle håndlangere. Og de her sådan hen, nu fik vi kun lavet 1. Jeg kunne selvfølgelig have lavet nogle flere. Men det er forskellige evner. Den her gør, at der må du selv bestemme, hvad terningsslag du vil bruge. Om du vil have en hjerte, eller du vil have en klo, eller du vil have en stjerne, eller du vil have en svensk nøgle. Det eneste er bare, at du kan ikke tage dem med dig, som du kan med terningerne, når du låser dem. Der kan du på din tur låse og låse op. Og du kan også godt lægge nogle terninger her, gå videre, og så kan du også godt lægge nogle terninger her, eller låse terninger op. Det bestemmer du selv. Men det er de forskellige typer, der er. Og der er også, den her med at have en fod liggende, det er også meget rart. Sådan så, hvis du kan gå videre fra feltet igen. Så det er hjælpebrikker, og man har plads til 2. Den ene koster 3, og den anden koster 4 at lave. Ja. Hvad er der ellers? Jo, så det vi fik heller ikke set nogen af de her eventkort. De kommer her. Der er nogle eventkort med her. Får du sådan en grøn en, så her der kan du modtage 5 fame som gruppe. Det vil sige, at man skal fordele dem imellem sig, og så flytte bossen 1 zone med urets retning. Der er nogle grønne, og så er der nogle, som der er røde. Og de røde her, de grønne er sådan gerne gode, hvor de røde, de er ikke helt så gode. Her, der skal du miste 5 lys som gruppe.
Og så skal du flytte bossen i en zone mod uret. Og kassere alle eventkort i markedet og vent tre nye. Og der havde vi en anden en her, som hedder, bossen får 5 liv. Okay, så kunne han lige have fået 5 liv. Alle monstre i bossens zone tager 2 skade. Flyt bossen en zone med uret. Så de røde her, de er ikke så gode. Og det, lige så snart du vender sådan en, så skal du lave den, og så trække et nyt kort bagefter. Så vi var bare heldige, vi ikke lige nåede at få nogle af dem i spil også, som kunne skade os, eller også flytte bossen væk fra os, hvis man lige havde regnet med, nu kan jeg komme ind og fange ham, og så flytter han på grund af et eventkort. Men det her, det er simpelthen måden, man spiller spillet på. Jeg synes, det er super simpelt, og så har de en god oversigt her, hvor de forklarer bossen, de forklarer, hvad de forskellige terninger, de gør, og du skal så bagefter se, jamen, hvad gør du i dit monsterfase? Så du kan sidde her fint og følge med, og der er også en beskrivelse af, hvad de forskellige terninger, de gør. Og så hernede også skal du se, jamen når du skal angribe, så skal du først angribe ham skjoldet. Og så skal du angribe alle dem her, før du kan slå på dragen herinde. Så du skal først besejre ham, før du må besejre nogle af de tre. Og du skal besejre dem, før du må slå på dragen. Så de har sådan set vist det hele. Det er et rigtig fint hjælpekort, de har lavet her. Og de også her beskriver, jamen, hvad er det, du kan bruge terningerne til. Og her, hvor mange energier du vil få, når du har energiterninger. Så det her, det synes jeg er ret sjovt, og selvfølgelig var ham her nem at besejre. Så han er nem at besejre den første. Men så kan du jo tage ham på den her side, på den røde side. Så lige pludselig, i stedet for bare at have 5 terninger, så skal du altså slå med 6 terninger hver gang. Eller du har 6 terninger i spil på banen. Og det gør jo, at der bliver aktiveret flere terninger, der kommer flere minions, der bliver bygget nogle flere krystaller. Bare lige, hvis det her felt herinde var blevet aktiveret, hvor der var 2 krystaller, så havde han bygget sådan en her, som der så ville være kommet ind. Og 3 af dem, så taber man altså spillet. Og han har så 25 i liv, og der vil du have 6 terninger. Og når så du har besejret ham, jamen, så kan du gå videre til de næste, til ham her, Lavalorden. Og der starter du altså med, skal jeg lige se. Jo, ham her. Med ham til dinosauren. Det er ham den næste, man skal have. Lavalorden er den sværeste. Og der vil du altså have 6 terninger, og den har 25 i liv. Og går du på den anden side, og så har den sådan nogle andre evner her. Og på den anden side her, jamen, så ryger han altså op på 7 terninger og 30 liv. Og så starter den på 7, og så denne her, den hedder altså 8 terninger og 35 i liv. Men det var min spillegennemgang af spillet, og jeg håber, du fik en god forståelse af spillet. Og det her, jeg synes, det er ret underholdende, og dem, jeg har spillet det med, har også synes, det har været underholdende at spille. Og du kan spille det med op til 5 personer. Og så kan jeg godt lide, det er en samarbejdsudgave af King of Tokyo. King of Tokyo er også sjov, men jeg synes faktisk, det her det er sjovere, hvor du sidder og arbejder sammen og skal planlægge, hvor man kan gå, og hvordan man kan hjælpe hinanden. Ja, også hjælpe hinanden med healing. For hvis en af os dør, så taber vi også spillet. Men kun når du starter din tur. Hvis du starter din tur med at være nede på 0 liv, så hvis du røg ned på det her dødninghoved, fordi du røg ned på dødninghovedet her, så er det først næste gang, du starter din tur, at I vil tabe turen. Eller at I vil tabe spillet. Så hvis du røg ned og mister det hele, så går turen stadigvæk, og kommer den hen til dig, og du er nede på dødninghovedet, så taber I spillet. Du kan godt nå at blive healet inden, så nogen kan godt komme hen og heal dig, så nogle andre kan komme hen og give dig hjerter. Hvis man står på samme felt, så kan man godt heale hinanden. Så på den måde vil du godt kunne blive ligesom healet lidt op igen. Så man har lige en chance der også, så man kan tabe spillet ved at løbe tør for minions, ved at de 3 der bliver bygget, eller en spiller er løbet tør for liv, og det når at blive deres tur igen, så kan man også tabe spillet på den måde. Ja, så et simpelt spil. Reglerne til spillet er simpelt, og jeg synes, det er underholdende at spille. Og det er et godt familiespil. Det er et, du kan spille med familien og med noget større børn også, fordi man kan hjælpe hinanden. Det er et samarbejdsspil, og så kan man jo forklare lidt med terninger. Det er altid sjovt at slå med terninger, og så prøve at bekæmpe monstre og de forskellige af de her minions håndlanger, der er inde på brættet.
Og så kvaliteten af spillet, den synes jeg er rigtig god. Kvaliteten af tårnet, terningerne, brættet, og så den æske, de har lavet her, er også rigtig fin. Der er simpelthen lavet plads til det hele, så du kan pakke det hele fint ned i et insert. Det ligger ikke bare rød rundt, der er plads til terningerne, der er plads til de der støttebrikker her, og der er lavet rum og plads til det hele i spillet. Så det er vel gennemtænkt, når de har lavet den her insert til spillet også. Så jeg synes, det her spil, det er et super fint, simpelt samarbejdsspil. Hurtigt at få sat på bordet, nemt at forklare, og det er sjovt at spille også. Og det er et af de mere simple, men jeg synes, det er sjovt at spille, og det er også det, at du kan gøre det sværere. Og jeg tænker, hvis du har brug for at gøre det endnu sværere for dig selv, end det svære, stærkeste monster, så kan du i stedet for at starte med én minion herude, så kan du starte med to minions på hvert felt. Så er jeg sikker på, at du nok skal få masser at se til. Så et underholdende spil, hvor du selv kan gøre det endnu sværere for dig selv, hvis du vil.